Ej, ja, okay, jeg er ikke helt usynlig for... Åh, det er wild det her! Ikke råbe, værtinger! Undskyld! Hej alle sammen, det er mig, Værsinger. Jeg har spillet noget close beta i Star Wars Battlefront 2 med Come Keen. Det er lige udkommet, og vi tog et par kampe i det. Her er en video med lidt highlights i det. Det er rigtig flot, og det er faktisk også rigtig skægt. Men inden det er, vi viser highlightsene, skal vi lige have dagens subscriber. Dagens subscriber, det er GG Gamers. GG Gamers, tusind tak fordi du subscriber til mig. Hvis dig, der ser videoen, godt kunne tænke dig at blive dagens subscriber, så tryk lige på abonner-knappen, og så er det en rigtig god idé at huske at trykke på klokken, så går du ikke glip af det, hvis det er, der kommer en ny video fra Værsinger af. Men hvis dig, der ser videoen lige nu, også godt kunne tænke dig at spille Star Wars Battlefront Close Beta selv, så udgiver jeg nogle gamekeys til PC, Xbox One og PlayStation 4 på min Instagram senere i dag. Så hop ind og følg mig derinde. Det er bare Værsinger. Der er også link nede i beskrivelsen til min Instagram. Men lad os nu lige hoppe ind i spillet og så se, hvordan det gik os i dag. Jeg starter som Ray. Hvad? Ah, okay, det gør jeg ikke. Nå, okay. Det var fedt, hvis jeg gjorde. Jeg tager sniperen. 30 sekunder. Okay, Come Keen. Drøjsene er landet på planeten. Vi skal holde dem tilbage. Det ser så godt ud, Værsinger. Det gør det. Det ser rigtig flot ud. Jeg er fan. Okay, så vi skal ødelægge deres ting. Den der store elefant, de kører ned ad vejen. Og I see many enemies. Og vi skal samle sådan nogle iron disruptors op. Ja. Og når vi rammer den, så er den skjold nede, og så kan vi skyde på den normalt. Så det skal vi også huske at gøre hver gang. Ja. Og det, hvis det lyder nemt, så er det fordi det er nemt. Og der er en, der er samlet ude på venstre side og samlet disruptoren op. Han prøver at komme ind og få et skud. Alright. Jeg fik en. Han tager et skud. Nej, han blev... Så nu, så skal han skydes. Jeg er ikke lige in position. Jeg skyder den her med. Sådan, nu kan vi ikke skyde mere. Get it, man. Alright. Du kan ikke se noget. Åh. Oh. Jeg skyder ned på 2 OB. Hvor er de henne? Jeg kan ikke finde den. Nej, what? Nej! Det var dumt, det jeg gør der. Jeg kom til at zoome ind og ud hele tiden. I stedet for at skyde? Ja. Og jeg kan få et fly her. Hvilken skal jeg tage? Skal jeg tage det? Eller skal jeg tage det dyre? Jeg tager det dyre fly, Come Keen. Jeg tager et fly. Alright. En Starfighter. N1 Starfighter. Naboo Starfighter? Ja. De er mega fede. De ser så flot ud. Det er lige før, jeg får lyst til at se Phantom Managing. Ja. Kun lige før. Ja. Where the enemy set. Åh, jeg fik et andet fly! What? Det havde jeg aldrig regnet med, at nogensinde ville ske. Du gjorde noget? Ja. Hvad sindssygt? Okay, hvad kan jeg så gøre her? Jeg har en... R2... nej! Nej! Jeg prøvede at flyve igennem triumfbuen der, og så rammer jeg med den. Jeg eksploderede fuldstændig. Nej, hvor er det dumt. Jeg kan spawn i fly igen. Jeg tror faktisk, jeg tager et fly her. Et battle. Okay, det flyver selv, og så skal jeg skyde. Ej, hvor fedt. Okay, der var en anden, der gjorde præcis samme trick, som jeg lige gjorde før. Hvad for trick? Ramme triumfbuen, og så eksploderer sig selv. Hvor er fjenden? Jeg kan ikke se. Hvor er de henne? Overdel. Hvor er de henne? Det er virkelig svært at se. Hvor fanden der er nogle af de her droids? Så døde han lige, der jeg skulle til at pushe ham, mand. Der. Kom her. Jeg ved ikke, hvad de gør det her. Jeg fik en. Jeg ved ikke, om jeg blev beskudt, eller hvad jeg gør. Jeg ved ikke helt, hvor... Jeg synes hele tiden, jeg er langt væk fra fjender. Okay, den er der. Jeg flyver bare op i luften. Jeg kan se. Gør det. Hvor er... Jeg kan ikke se nogen som helst. Jeg prøver hele tiden at holde mig ude på siden, sådan et eller andet. Nej! Ej, den udløb. Jo. Nu prøver jeg en ny. Nu prøver jeg et Y-wing. En bomber. Ja, okay, så skal jeg bombe. Så skal du bombe ting. Så prøver jeg det. Og nu er de pushet igennem. Okay. Jeg prøver at bombe den. Giv den en egen disruptor. Okay, det kunne jeg ikke lide. Jeg fik et fjendefly til gengæld. Got him. Åh, oh, no. Jeg kan aldrig nå at skifte hurtigt nok. Det er tredje gang, han dræber ham der. Jeg ved ikke, om jeg fik smidt bomber der. Jeg prøvede, men jeg ved ikke, hvordan det gik. Okay. Muligvis. Hvis jeg gjorde, så rammer jeg den rimelig godt i hvert fald. Er den stadig nede? Jeg tror det. Nej. Okay, what? Jeg har lige aktiveret min laser, og der er ikke nogen at læse. Der er en fjende. Nu er den skjold ikke længere ned. Åh nej, jeg bliver beskudt her. Rib-assinger, alle sammen rib-assinger. Jeg tager ham herud. Jeg tror jeg fik bombet den godt og grundigt der. Den har kun 19 i liv. Okay. Jeg skal lige min droid til at reparere mig lidt her. Jeg tror muligvis den fik en god position der igen. Ui. Det går rigtig godt. Som mig fly, så er det vist det til. Den har 4 liv. Jeg kan bare ikke finde ham. 4 liv. Nu skal vi altså have den. Fuck it. Vi pusher ham. Sikker på, at den var her et eller andet sted. Come on. Har vi ikke flere disruptors? Jeg skal bare have en omgang disruptor mere. Det er din opgave, Come Keen. Jeg er modtaget. Den er lige derovre, disruptoren. Der er en, der har samlet den op. Ja! Sådan, man! Sejr! Boom! Det er min kanon. Det er mig. Det var lige min fly, der lige kom der. Piu, piu! Ja. Så der er det der. Yes. Ja. I'm not sure. Skal vi tage en til? Det skal vi. Lad os tage en til. Lad os tage en til, mand. Jeg vil have flere kills. Hvorfor er jeg ikke på listen over bedste flyver her? Det synes jeg godt lige... Det er ham, den anden, han var sindssyg. Ja, okay. Hvad spawner jeg som nu? Nu spawner jeg som et eller andet mærkeligt. En MTT. Er det den der store en? Hvorfor spawner jeg som den? What? Er jeg den? Og jeg er den? Nå, du er den store der, transporten? Ja. Hvor er de henne, mand? I midten. Jeg er i midten. Hvor er der? Og fik en. Jeg kører stille og roligt frem. Kom igen, beskyt mig. Jeg ramte en. Jeg dræb ham der, mand. Jeg tror, jeg fik en til. Jeg er ikke sikker. Min armor kunne være 50%, kom igen. Nej, jeg er nede. Der var mange der. Okay. Roger, roger. Okay, jeg kommer til at... Jeg kommer til at stoppe. Du må ikke stoppe. Jeg ved ikke hvad... Jeg sad og bare trykker på de der abilities, så jeg ved ikke hvad de gør. Jeg røg ud. Men der var ingen, der skød mig. Jeg tror, han skød mig med sådan en iron cannon eller sådan noget. Der er en hero! Nej! Jeg døde lige til... Jeg døde til Ray. Hun er lækker. Skal du... Nej, du kommer ikke i mit squad. Jeg har fået Darth Maul i mit squad. Hey, let's go! Spikey boy. Det lyder som insta-win. Okay, han kunne hoppe af steder hen, jeg ikke kunne hoppe hen, så det vist ud til. Jeg prøvede at følge efter ham. Han hoppede bare over en eller anden væg. Okay, jeg styrer på ham, Anders. Jeg skyder bare her. Jeg skyder bare. Hvor er Darth Maul? Jeg kom. Det er sådan on impact. Hey, Darth Maul, hey! Hey. Ja, please kill. Nej, okay. Der blev jeg bare lige... Der var en dør der fra siden af. Jeg blev lige skudt... der. Hvor skal vi hen? Det er en. Ind i paladset eller noget. Got it. Åh, jeg kan spawne som sådan en af de der store gutter, der får den der skyderen ud af armen. Nå, ja. Ja, det kunne jeg også være. Åh, de kom derfra. Crap! Fedt, mand. Det er svært, mand. Hvad er det? Shut down palace security systems. Det lyder meget nemt. Okay, jeg prøvede lige en special attack, jeg havde. Og det viste sig at være en rocket, eller jetpack, som fløj bare op i luften. Og min special attack var også en jetpack, men jeg fik dash Han Solo ned på en tredjedel liv. Åh, okay. Nej. Var vi ikke lige ved at få den? Det ved jeg ikke, det tror jeg ikke. Jeg troede, vi var tæt på at have den. Kom igen. Ja. Så det er imellem hver game, man skal optjene battle points. Man starter vist med 0. Så man tager det ikke med videre. Nej, det tror jeg ikke. Så du kan ikke spare sammen og så bruge dem i næste spil. Nej. Jeg har fundet R2-D2's lillebror. Jeg skyder ham. Han gør ikke noget som helst andet, han står og danser, når man skyder ham. Nej, en hero. Oh god. Allerede? Okay, så er der... jeg tror, det var en hero. Ikke ham, der dræbte mig, men ham, der er i nærheden her. Ja, der er en hero. Det var sgu tidligt. Så jeg kan flanke lidt mere her. Hvis man går uden for mission area, så siger den, you require a memory wipe. Kom nu, lad mig pløfte dem her. Nej, jeg havde lige gemt mig bag 3-4 stykker. Og så aktiverer jeg min heavy, min mega gun der, min rail laser gun. Gatling laser gun. Men jeg får kun den ene af dem, mand. Og jeg fik lige en granat, sådan. Jeg har sådan en, der kan tage gennem væg. Det er meget smart. Fedt. Nå ja, det er sniperen der. Skal du spotte den for os? Hvordan gør jeg det? Bare tryk, ligesom du skyder, når du ser dem. Jeg tror lige, de har samlet den ene disruptor op, by the way. Got one. Oh no. Ja, de er ved at skyde med disruptoren. Jeg fik en eller anden officer eller sådan noget. Øj, det går godt for mig her lige nu, mand. Jeg bøffer dem. Oh, I'm down. Why you no save me? 3-player killstreak. Fire player killstreak. Jeg er god. Okay. Det er flot. Eliminate enemy threats to the MTT. Okay, så det lykkedes den med at skyde disruptoren den her gang. Nu skal vi rykke frem. Det er ikke klart. Det lyder i hvert fald som en fordel. Got him. Sådan. Fik 2 mere. 6-player killstreak. Skal jeg lige have en 7? Okay, så når man er stealth mode, så kan jeg bare bade ind i deres space. Den blænd. Det kan være så måske skulle jeg slå den her fra igen. Virker som en dårlig idé. Jeg er ved at slå... jeg har sat en gat, den kommer på. Du har bare været i den der space. Er det fordi du er synlig, eller hvad? Ja, man har sådan lige 8 sekunder eller sådan noget. Okay. Hvor de ikke kan se. Hvad med melee? Er det one kill? Ligesom det er med sådan en kniv i battle? Det er et godt spørgsmål. Det har jeg ikke prøvet. Jeg prøver bare at komme voldsomt om bag dem lige nu. Åh, 8 player killstryk nu. Det går altså godt nu. Der var en til, hvor blev han af? Åh nej, jeg er nok too close om det. Nej, der var 2 lige i smasken på mig, mand. 8 kills. Er vi ved at tabe nu, eller hvad? Hvorfor kommer den musik der? Den har 30 liv, den der... Det er umiddelbart let, ved det om. Ja, nu har den 23. Skal vi gøre noget ved, så det, hvis det er ja. We need engineers! Sådan, nu har jeg da i hvert fald... Sikker på, at jeg har nok battle points til at kunne sponsor. Hvorfor lige lov der der? Jeg fik lige 3 træk. Nu spawner jeg som Darth Maul. Okay, så er det perfekt. Vi skal ind i battle nu, mand. Yeah. Nu vil se, hvordan det går. Kom til at gå godt. Hvorfor jeg... Nå, nej. Okay, så jeg har... Jeg kan lave spin, så kan jeg lave force grab. Og så spinner jeg endnu mere rundt. Ej, ja, okay. Jeg er ikke helt usynlig for... Åh, det er wild det her! Ikke råbeværsinger. Undskyld! Nej, jeg døde! Fuck, det var fedt, mand! Damn! Jeg kom bare til at hoppe ind i den 4 mennesker eller sådan noget shit. Så er vi OP. Jeg kastede lige en granat ind i 3 mennesker, og der var ikke en eneste, der døde. Nej, jeg har lige været Darth Maul. Nej, sikke en timing. Var det uheldigt. Det virker lidt one-sided der map, eller bare mig? Det er bare for dårligt. Og så er der en, der lige akkurat får flere kills end mig, mand. Så jeg ikke kommer på highscoren. Ja. Damage dealt! Du fik damage dealt, mand. Ej. Det skulle have været flest kills derude. Jeg ville have gerne haft most kills. Men han fik Han Solo ham der til sidst. Nå. Ja, okay. Nu sniper jeg lidt. Skyd på den nu. Ej, jeg battle med players, mand. Og jeg fik en. Hold da op. Nice. Jeg lavede 3. pladsen nu. Der er lavet... Førstepladsen har 21 kills. Der kan vi altså ikke helt være med. Skyd på den. Skyd løs på den. Nu kan vi ikke skyde på den mere. Der er morgen. Jeg har damage ham 2 gange med sniperen. Vi har Ray i gang her. Jeg ved ikke helt, hvad jeg har aktiveret her, men et eller andet har jeg aktiveret. Det lyder mega fedt. Hvornår? Der skal vi bruge noget mere. Det hedder infiltration. Det er den der... Okay, det er ikke helt usynlig, men... Nej, det var i hvert fald ikke det, den gjorde, nej. Ikke på det her hold. Det er den samme. Du bliver usynlig for deres scanner, tror jeg. Det er det, der står. Nå, okay. Darth Maul. Jeg tror, han døde. Han døde? Ja, jeg tror også, han er død. Der er en droid på den anden side, den dør der. Ja, det fandt jeg meget hurtigt ud af. Det kunne du måske se. Ja. Jeg hoppede bare ind og plaffede ham om instantly. Okay, nu spawner jeg altså som Mr. Woogie Man. Hvad er det, han kan? Den er et endermission han. Disperse shot her. What? Hvad laver de her? What? Hvordan er han kommet der? Okay, jeg nakkede ham. Jeg er ret sikker på. Jeg aner ikke, hvor de kom fra. Var det Boba Fett, jeg var lige var oppe og slås mod der? Ja, det var! Det ved jeg da ikke. Damn, man, jeg fik ham ret langt ned på 88. Jeg har ingen idé om, hvilken vej jeg skal kigge og sådan noget. Åh, jeg plaffer her. Kom så, please. Please lad mig nu få en hel masse. Ja, det går godt. Fuck, der er mange, der flytter mig. Wow, fuck, der var kaos, mand. Det var eddermame med kaos, det der. Ej. Det var det for denne gang. Helt klart et spil, jeg godt kunne tænke mig at spille rigtig meget mere af, og også noget, vi kommer til at spille mere inde på min stream, end på twitch.tv/versinger. Følg mig på min Instagram, versinger, for at se, om du kan være den hurtigste til at få en key til Star Wars Battlefront 2 Closed Beta. Men ellers, tak fordi I så med alle sammen. Giv meget gerne videoen en like, hvis I kunne lide den. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!